Velkommen til. Mange tak. Skal vi sige pænt goddag? Vi skal jo til at lave nogle programmer sammen. Ja. Det har vi glædet os til. Meget. Det var frisk. Fuldstændig. På 4 stive programmer her. Men nu har vi så lige formidlet det hele lidt ved at finde en flaske champagne frem. Gazelle-champagne. Ja, tak. Som vi fik, da vi har været gazeller 4 år i træk. Så der var måske alligevel en idé med, at jeg tog denne her. Bilka Samon. Godt. Ude reserve. Det er Ja. rigtig god champagne. Godt. Vi skal i gang med en ny serie, og det er om servicebranchen. Fordi vi er jo gamle hotelfolk. Altså både gamle og hotelfolk. Men gamle hotelfolk, er det sådan? Det er det. Så, og vi synes simpelthen bare, at vi har så mange ting, vi godt kunne tænke os at dele. Så vi har inviteret vores søn, Joseph. Velkommen til. Mange tak. Velkommen. Kaffen er klar, og kransekager og det hele. Så vi glæder os rigtig til at få en snak med dig. Gør vi ikke det, Lars? Det gør vi. Det er spændende. Og vi skal tale om forskellige ting. Vi skal selvfølgelig tale om lederskab og hele altså personalet på sådan et hotel. Og vi skal tale om, hvordan kommer man ud over rampen? Hvordan får man solgt sig selv? Og hvordan gør man det uden at oversælge sig selv? Men først og fremmest, mest af alt, så vil vi gerne lægge vægt på det, som var hele vores koncept. Ja. Og hvad var det, Joseph? Det var kærlighed og excellence. Kærlighed og excellence. Ja. Og hvad betyder det så? Jeg tror aldrig, jeg har hørt det sådan omkring et hotel, for eksempel. Eller har du det? Nej, slet ikke. Der er mange andre koncepter. Der er mange koncepter. For eksempel? Jamen, Hilton har det der hedder Be Hospitable. Ja. Altså være gæstfri. Gæstfri, ja. Scandic, hvor jeg tidligere arbejdede, de havde et slogan, som hed omtanke. Ja. Som både var dansk, svensk og norsk, betød det samme. Og så var det ligesom at tænke på andre mennesker og hinanden og sådan noget. Og vi havde kærlighed. Ja, tak. Og excellence. Ja. Og det er jo sådan set gået igennem alt, hvad vi sådan har foretaget os som en rød tråd, kan man sige, ikke? Jo. Så hvis man ligesom skal tale lidt om, hvad det er, men nu skal vi lige have en kop kaffe. Ja, tak. Så værsgo og smag på kaffen. Det er også en udsøgt kaffe, som vi også havde på Bandholm Hotel. Det er rigtigt. Ja. Hvad var det, den hed? Den udviklede vi selv. Ja, det gjorde Hvordan var det var? Jamen, det var Joshua, som har taget til Tanzania. Ja. Og besøgte en kaffefarm dernede i en Ngorongoro-krater. Marketingsmand og tjener, og han var lidt forskellig i den periode, vi havde hotel 10 år eller sådan noget, som havde nogle forskellige jobs, ikke? Det var godt, eksempel på excellence, at blive bedre og bedre til tingene. Han tog for eksempel, det hedder Coffee Brewmaster-uddannelsen, mens vi havde hotellet. Ja, det gjorde han. Som er et stort skridt over barista, og blev meget, meget dygtig til kaffe, og lavede risteprofiler og alt sådan noget. Det smager også godt. Det smager rigtig dejligt. Den er god. Vil I have et stykke kransekage, eller er det noget værd fedtet stads at sidde med? Eller sådan en lille makron der? Ja, kokosmakron? Skal jeg snuppe ind til det? Ja, men det. Værsgo. Tak for det. Ja. Hvad vil du have, skat? Jeg tror også, jeg tager den en der. Jeg tror, jeg springer over. Tak for det. Fordi jeg skal snakke. Det skal I også. Men jeg kan få en lille bid af dig. Det kan jeg i hvert fald. Okay, den er god. Den er god. Så når vi snakker kærlighed i denne her forbindelse, så er det jo noget, der ligesom gik igennem alting, ikke? Og det var nok noget af det, jeg hele tiden påpegede, det var, at vi skulle have hjertet med. Ja. Og hjerte og kærlighed er jo det samme. Man kan sagtens gøre ting, uden at man har hjertet med. På en professionel måde. Ja. Men vi tilstræbte ligesom at være professionelle. Det ligger jo også lidt i excellence. Ja. Og så alligevel have den kærlighed i alle ting.
Ja. Og det skal vi selvfølgelig komme ind på i de her forhåbentlig 4 programmer, Ja, tak. som vi laver nu, ikke? Og det var jo omkring alt, altså i ansættelserne, hvordan man behandler personalet, men også det her med, at gæsterne virkelig er i fokus med alt. Og det fik vi jo virkelig god feedback på. Det gør Altså, det skal vi jo også komme tilbage til, uden at det får os at prale, men så er det jo egentlig bare meget godt nogle gange, at man ligesom har lidt bevis for, at det, man selv synes er godt, det er faktisk også nogle andre, der synes er godt, ikke? Konceptet er bevist. Konceptet er bevist. Vi fik rigtig god feedback. Så altså, det var det her med at overgive sit hjerte. Okay, jeg skal ikke have spist den bid der, fordi nu Jeg har det også over hele så jeg kæmper. Det må jeg undskylde. Nå, men i hvert fald, så var det jo, at mennesker var i centrum, ikke også? Og det gik igennem alting. Det gik igennem værelserne, hvordan de blev indrettet, og ikke bare man indretter dem én gang, og alle sammen er ens. Og det kan jo selvfølgelig også godt være, hvis det er en større kæde. Vores var jo ligesom et butik-hotel, ikke? Ja, det kan man. Vi skal måske også sige, hvad det var for et hotel. Det var Bandholm Hotel, nede i Bandholm, som vi havde, og som solgte videre i 2019. Så, men gæsterne i fokus, og jeg synes jo tit, jeg har lagt mærke til, at når vi har rejst rundt, skat, så har det jo tit været sådan, at man kunne mærke, at der var lidt kamp indbyrdes imellem de forskellige faggrupper, og at man faktisk ikke var i fokus, når man kom. Fordi så var det noget med, når man, altså hvis der var et eller andet, man påpegede, eller der var et eller andet, der var tydeligvis galt, ikke? Jamen så var det ligesom min kollega, ikke også? Altså, og så var det jo ikke noget, de kunne gøre for. Og det er jo sådan noget, der var totalt bandlyst hos os. Ja, eller der tog man ansvaret, ikke? Ja. Så så den kærlighed og excellence, den vil I sige lidt mere om den, fordi det var jo virkelig nøglen i det hele, ikke? Ja, det var visionen, vil jeg sige. Det var ligesom, det var det, der var målet med det hele. Det var at bygge en virksomhed, hvor folk oplever, når de kom udefra. Når gæsterne kom, så oplevede de kærlighed og excellence. Så det var egentlig meget specielt, fordi det var egentlig en vision, som fulgte os hele vejen igennem. Fordi selv fra starten af, hvor midlerne var meget mindre, og der ikke kom så mange gæster, og altså, det var en anden standard i starten, end det blev til sidst. Ja, det er præcis. Men det var stadigvæk kærlighed og excellence, som var det, som det egentlig handlede om hele vejen igennem. Der var der ikke noget med, der var en gang, eller et par, der kom, ikke? Som sagde ret meget i starten, I må ikke ændre noget som helst. Ja, det er præcis. Ikke? Og så talte vi om, at for hver gang vi ændrede noget, så var det egentlig det samme, som gæster sagde. I må ikke ændre noget som helst. Og når vi så havde ændret noget, jamen så var det jo selvfølgelig bedre. Men den der følelse af, at det egentlig var på en måde fuldendt, det tror jeg bare var atmosfæren og kærligheden, og det, at gæsterne kunne mærke, at de var vilde, altså at de var velkomne. Ja, fuldstændig. Og der var ikke noget, der ikke ligesom kunne lade sig gøre. Altså hvis der kom nogen kl. 11 om aftenen, jamen, så havde vi også bare nogle sandwich ude, og vi kunne vel også godt få receptionisten til at gå ud og hente et eller andet derude, de kunne få at spise. Altså, de gik ikke sultne i seng. Altså, det man tit oplever, nej, det kan ikke lade sig gøre, nej, det kan ikke lade sig gøre, ikke? Altså, okay, altså, hvorfor ikke? Altså, vi kommer her, vi er sultne, ikke? Altså, men jeg tænkte også på det der excellence, det var også noget med hele tiden, altså at fintune det hele, og bare gøre det bedre og bedre og bedre. Ligesom, jeg tror egentlig, jeg altid sagde det her med, at I skulle tænke på, ligesom hvis I fik gæster derhjemme, hvordan vil de her mennesker have det? Og der var mange af de gæster, vi havde, som jo kom igen og igen og igen, og vi havde jul, og vi havde nytår, og det var jo en vanvittig succes. Altså, det var det. Fyldt op. Ja. Både juleaften og nytårsaften, ikke? Med det vanvittigste gala-arrangement, ikke? Og så de mennesker, de forventede jo, altså de forventede at blive genkendt. Ja. Så
Så det var jo, så var der jo forbedrede ting fra år til år, kan man sige, ikke? Det kom og kiggede på, hvad vi nu havde forbedret. Om vi nu havde lavet nye værelser, eller indrettet dem igen, eller om vi havde lavet nye lysekroner, eller hvad vi nu havde. Ikke? Fordi de havde ligesom oplevet, at der var den her kontinuerlige forbedring i den her excellence-tanke, men vi skal hele tiden gøre det bedre, end vi gjorde det i går. Og de blev ikke skuffet over det, der var ændret, selvom de gerne ville have det, som det var. Ja, det er præcis. Så. Det er meget forpligtende også, altså fordi excellence, det betyder jo også, at man næste gang skal man leve op til det niveau. Det er det. Så selvom man har en god dag, hvor man virkelig synes, det går godt, ikke? Så næste gang de kommer, så skal det altså stadigvæk leve op til den standard, eller mere, ikke? Så det er jo også på en måde et farligt slogan at have, fordi det stiller store krav, og der er mulighed for skuffelse. Ja, men det pressede os jo også så til at leve op til den standard, og det var jo egentlig det, vi ville, fordi altså i hvert fald, det var jo ligesom min idé, og mig, der stod for det, kan man sige, ikke? Og jeg synes ikke, at det gav nogen mening, hvis man ikke kunne gøre sådan, at gæsterne virkelig følte sig nærmest elskede. Og det var jo nærmest det, vi fik så mange responser på, ikke? Jo. Så var det ligesom ikke os, der skulle lave det hotel, fordi så var det ikke os. Altså, jeg inviterer ikke gæster, og så har de det ikke godt. Altså, det eksisterer ikke i min verden, altså. Og det er jo sådan, vi er forskellige, ikke? Altså, hvis man ligesom bare vil måske tjene penge på et eller andet koncept, man ligesom bare kører af. Men det var jo ikke det, vi havde, for det blev ligesom vores liv, altså også vores eget hjem nærmest. Ja, det er præcis. Nærmest vores andet hjem-agtigt, ikke? Du laver ikke noget middelmådigt. Altså, så det er jo også det med at være de mennesker, som altså er det slogan, eller er det altså den vision. Det gælder også om, altså vi havde jo kun de midler, vi havde. Så gør det så godt man kan, det har jo egentlig altid stået for, ikke? Altså, det er jo ikke nødvendigvis så fantastisk, altså, men fra starten af i hvert fald. Men så gjorde vi det så godt vi kunne med de midler, vi havde. Og det skal også hænge sammen. Altså. Og jeg tænker også det, at vi ligesom skulle spekulere over, gik fra 3 stjerner til 4 stjerner, der var tale om, at vi kom op på 5. Vi kunne godt have fået 5, ikke? Jo. Kunne vi det? Eller 4 plus var vi oppe 4 på? 4 plus, altså kunne vi få 5, der ville kræve ret mange sådan, strukturelle ændringer i bygningerne og sådan noget. Præcis, men bare den der, den sidste trappe op der, det var jo også, altså, vil vi det? Ja, det. Fordi så stiger forventningerne selvfølgelig også. Men det fik vi god succes med. Det gør vi. Ja, så det var en kæmpe vision. Jeg tænker også på prisen i den forbindelse, ikke? Fordi det er jo excellence i forhold til en pris, man har betalt. Ja, det er klart. Og det var jo også det, der skete i vores rejse, at vi hævede niveauet hele tiden, og vi hæver også priserne. Ja. Men at vi lykkedes åbenbart i forhold til de ratings, vi fik, at lykkedes med at sætte standarden og prisniveauet, så det hang sammen. Ja. Så folk faktisk ikke blev skuffet. Ja, nej, det gør det ikke. Ja, det var lidt af en rejse. Og det var en spændende rejse. Ja, det var det. Så det var også, når vi taler om, det var højt ambitionsniveau i forhold til det med, at kærlighed og excellence, ikke? Altså, men hvordan, det var jo så dig, der ligesom blev ansat til at være manden på jobbet, ikke? Jo. Til at få hele driften til at fungere. Det var jo både fra, hvad laver en direktør? Det kan du lige fortælle. Sørg for, at det hele kører. Ja. Og sørg for at bakke sine gode mellemledere op, og være med til at træne dem, og hjælpe dem, og ligesom strømme dem ind på den, på den vision, der er, og så dykke ned i det, som er vigtigt, og så komme op igen og sidde i kontroltårnet. Ansæt de rigtige folk. Ja. Og så også økonomien, nævnede du lige det? Men det stod du jo også for. Ja. Og det er klart, at Lars var jo ligesom over alt det på en måde, kan man sige. Han var, kan man kalde ham koncerndirektøren, eller den administrerende direktør, og du var direktør, eller du var vel egentlig administrerende på papiret også, ikke? Så
Men det er jo klart, at vi var jo ind over mange ting. Det skal vi også vende lidt tilbage til. Ja. At det kan godt være, at jeg opdagede en plante, der var ved at visne, før du gjorde det. Det tror jeg. Det er sket. Så var det, og havde vi nogle gode piger, som blev oplært af, og som kunne kigge på de ting, og lære at kigge på de ting, som du kunne se. Ja, nemlig. Det var vildt spændende. Det var det virkelig. Også når vi skulle til at lave de her videoer, vi snakkede om det, så skal vi ikke i gang med hoteldrift igen? For det er hårdt, det er det. Men det er spændende. Det er det virkelig. Ja, så det skal vi ikke, vel? Nu laver vi noget helt andet. Men i hvert fald, hvordan fik du alt det her til at hænge sammen sådan i driften? Det er godt spurgt. Det var et stort spørgsmål. Det var så kan vi tage en kop kaffe. Ja. Hvordan får man det til at fungere? Vi havde nogle gode rammer i forhold til, at vi ligesom, jeg kendte til det her med kærlighed og excellence. Jeg er blevet lært op siden jeg lavede kaffe til gæsterne, da jeg var 10 år. Ja, det gjorde du. Så hjemme i stuen? Jeg vidste, hvad det betød, at folk de havde det godt, og jeg havde lært det fra... Jeg var nærmest opvokset i hotelbranchen, uden at være det. Og så startede jeg sådan set som 19-årig, som natportier. Ja. Så på den måde, så havde jeg lidt under huden samtidig. Og det var på Scandic? Ja, altså jeg startede som natportier op på Skovs Hoved. Det gjorde du også, ja. Og så var jeg lidt rundt omkring, og så endte jeg så bare mange år i Scandic. Ja. I Scandic, ikke Hvidovre, men ja, var det Sydhavn? Jeg var et halvt år i Hvidovre, og så hoppede jeg så videre til Sydhavn. Sådan var det, ja. Jeg var med til at starte det der. Det var meget spændende. Det var da spændende. Det var det virkelig. Så jeg havde lidt erfaring, men jeg havde ikke sådan erfaring på et direktørniveau. Nej. Og så havde jeg en rigtig god opbakning fra mine ledere til, at jeg kunne ligesom fokusere på at få den her drift i orden, og sørge for, at hver dag altså blev der gjort alle de ting, der skulle gøres, og at gæsterne, der kom, at de kunne mærke, at de ligesom følte sig velkomne. Ja. Og vi havde meget fokus på det, ikke? Jo. Og så vi var jo hele tiden i gang med at udvide og tage beslutninger. Vi lavede køleskabe, store walk-in køleskab. Før det, der havde vi 6 kummefryser i kælderen, og jeg tror, hvis folk i branchen havde set, hvor vi startede, så det ville de slet ikke have været med til, tror jeg. Mange branchefolk, det vil jeg slet ikke arbejde under det her. De vil have meget bedre udstyr, end vi havde, men vi startede jo bare et sted, og så arbejdede vi bare derudad. Vi kom til et gammelt, faldefærdigt hus, hotel, ikke? Som vi så bare, hvor alt blev optimeret, jo. Altså. Det var vigtigt, at alle vores arbejdsgren hang sammen. Og det ikke var det her, som du også snakkede om før, med faggrænserne med, at nu har vi kokke, og de suger på tjenerne, og housekeeperne, de må ikke det og det. Men altså, vi vidste, vi var et stort team, og vi var et lille bitte badehotel. Ja. Det var vores slogan. Det var vores slogan. Hver gang der var noget, der ikke kunne lade sig gøre, så kiggede vi på hinanden og sagde, at vi er kun et lille bitte badehotel. Ja, lige præcis. Vi startede med 9 værelser og sluttede med 42, tror jeg. Så det var også en del af historien, at vi hele tiden... Vi voksede med opgaven selv, og jeg voksede med opgaven selv. Og vi ligesom... Vi prøvede at tage de ting, som vi gjorde i går, som egentlig var meget godt, og så gøre det bedre i dag. Og i morgen skulle vi gøre det lidt bedre, end vi har gjort det i dag. Og det er den måde, vi hele tiden sådan udviklede det på. Det var super spændende at være med til. Og jeg tror ikke, det kunne stå alene i forhold til det at have kærlighed og excellence sammen. Hvis man kun har kærlighed i anførselstegn, så er det lidt ligesom at være hjemme hos mor, og det gør ikke noget, man spiller lidt på duen. Og, og så hvis man så kun har excellence, det ser man også eksempler på i branchen, hvor der er meget sådan stringent, og alt er perfekt, men der er ikke nogen... Der er ikke rigtig noget hjerte i det på en eller anden måde. Og der er ikke nogen hjemme altid. Nej. Altså, så kommer man som... Vi var et sted engang, hvor vi havde det som om, at det var droner, der ligesom var rundt om os, bare sådan summede rundt om os, men det var først i slutningen af aftenen, at vi fik en sommelier, som så rent faktisk var et menneske. Ja. Og det ville vi gerne ikke have. Nej. Vi vil gerne have, at man kunne mærke os fra det sekund, hvor man kom ind ad døren. Så kunne man ligesom mærke, her er der nogen hjemme, og vi tager hold om dem, der kommer. Og vi har folk på, som er i forskellige aldre. Og nogle steder, jeg var på et stort hotel i København, og der mødte vi faktisk ikke et voksen menneske på noget tidspunkt. Jeg tror, den ældste, jeg mødte, var en på 18, 19, 20 år måske. På et helt ophold. Det var kun unge mennesker. Præcis. Og
de var super søde, men der manglede ligesom den der med, at hvor er den der, hvor mor og far, hvor verden, hvor ejeren, eller repræsentanten for ejeren, og der var ikke rigtig nogen, der vidste noget om noget, og der var ikke nogen, der kunne svare på det næste spørgsmål. Så føler man sig ikke sådan helt tryg, eller? Nej, faktisk ikke. Også fordi man vil jo aldrig være bekendt og ligesom kræve noget af så unge mennesker, vel? Lige præcis. Det har de måske ikke forudsætninger for. Nej. Og kunne ligesom forstå eller rumme det, som var jeres behov, ikke? Jo. Jeg kan godt huske, hvordan jeg selv var, da jeg var 19 år. Altså, der var mange ting, man ikke helt fangede. Ja. Og det er jo ikke et ondt ord om dem, men jeg synes bagefter, jeg havde den fornemmelse af, når man kommer til et hotel i den kaliber, så ville det have været dejligt, hvis der var nogen, som ligesom bar hotellet på en anden måde. Det man kalder krofatter, ikke? Jo. Så man ligesom kommer ud på en krog, så kommer der ligesom en, så ved man er ligesom taget hold om, ikke? Ja. Eller her for nylig, da vi var i Tivoli, der så mange af de der gamle tjenere, som er, ikke? Ja. De der restaurant med de der røde duer og sådan noget. Bare tænke, okay, det her, det er bare et helt specielt klientel, ikke? Jo, altså, det er det. Men de er jo også de mennesker, ikke? De er fuldstændig indbegrebet, de er dem. Det er det med kærligheden også, det er det. Altså, vi kræver jo af alle vores folk, at de faktisk elskede gæsterne. Ja. Altså, det var ikke bare et ord, det var ikke noget, de blev trænet til, det var ikke noget koncept på den måde, det var faktisk et krav for at være der, at man elskede gæsterne, og det galt jo nærmest helt ud i køkken, opvask og housekeeping, også alle de områder, som måske ikke var helt ude i fronten. Men det var jo så inkarneret i alle, at det koncept. Jamen, man skulle føle sig velkommen, man skulle smile, man skulle, hvis der var nogen, der tabte et eller andet, så kom der en housekeeper og lige fangede den op, og de her ting. Altså, det skulle bare være et liv, hvor man kom og besøgte os på en måde. Altså, og det føltes jo også sådan, efter nogle år, ikke? Så kunne man godt mærke, at man har haft gæster i... Ja, så kom folk igen, og husvandte og så videre. Det var meget, meget, meget dejligt. Der var folk, der kom 3-4 gange om året, som blev fast inventar, og som var på formernavn med, og kendte hunden. Og Så vi prøvede også det her med ligesom, for eksempel tog deres frakke, når de kom, og bare deres kuffert over på værelserne, og sådan nogle ting, som er lidt ekstra, men hvor man alligevel, man kan godt gøre det, altså. Det kan det måske godt være, hvis man er meget presset, ikke? Så er der måske ikke tid til det, men de fleste gange, så sørgede vi jo for, at der var en til det også, ikke? Om ikke andet sådan ung. Du havde jo også dine sønner ansat, ikke? Som så kunne lave forskellige andre ting, altså. Ligesom sådan en vagtmesteropgave nærmest, ikke? Det synes jeg virkelig betød meget, altså. Det var jo det, vi så dem som gæster, og alle vores medarbejdere så dem som gæster. Vi har aldrig talt om kunder, altså vi har altid talt om gæster, ikke? Jo. Ja, det er det. Men også en ting, jeg tænkte på, at man kan godt føle nogle steder, hvor man ligesom bliver snakket lidt bag ryggen, altså det her med at bagtale. Fuldstændig. Er det ikke rigtigt? Du har arbejdet på hoteller også, og jeg har også arbejdet i servicebranchen. Jeg arbejdede faktisk i lufthavnen der for mange år siden, dengang, hvor der var det her parfumeri, hvor man stod bag skranke og med uniform og negle, og alt skulle være perfekt, ikke? Men der var det meget tit, altså når der kom jo også mange kendte mennesker og sådan noget, ikke? Og så nogle af de her mokker, som jeg kendte dem, og de her damer, ikke? Så står de så og omtaler gæsterne, når de så er gået derfra, ikke? Og det er, altså, det kan man jo mærke, når man så kommer, altså om der ligesom er, om man får blikket, eller... Ja, fuldstændig. Og det synes jeg var en meget, meget vigtig ting også, at altså have den respekt for folk, uanset. Det. Altså, der er jo mange forskellige mennesker, ikke? Det kom jo også hos os. Der er også urimelige mennesker, ikke? Fuldstændig. Så det er alligevel det her med at bevare respekten, og ligesom vide, jamen, så vi også kommer ind på, gæsten kunden har ikke altid ret, men de har altid ret til at blive behandlet ordentligt og med respekt, ikke? Det var en af dine slogans også, det var ikke? Det. Og det tror jeg er meget, meget, meget vigtigt, ikke? Jo. Så man kan også godt sige, at nu talte vi om de her koncepter, du talte om, hvad var det? Det var gæstfrihed, og så var det andet, det var omtanke. Og det er jo nogle rigtig gode koncepter.
Og vi var også lige inde på det her med, at det er sværere, jeg tror vi var inde på det i hvert fald, det er sværere med en kæmpestort hotel, altså når du har så mange mennesker ansat og nå rundt omkring det hele, ikke? Men der hjælper det jo bare ikke noget, hvis man har kærligheds- og excellence, hvad skal man sige, hvad hedder sådan slogan, hvad var jeg kaldte det, koncept, eller hvad man skal kalde det, ikke? Eller gæstfrihed. Hvis man ikke føler sig velkommen, så hjælper det jo ikke noget, at det er et koncept med det, ikke? Så det er ligesom det hele handler om i virkeligheden. Det synes jeg tit, man oplever i dag, når man er ude, så kan man se sådan nogle gennemarbejdede koncepter, en eller anden morgenmadsbuffet eller et eller andet. Som, altså det er virkelig, det står så godt, og alt er gennemtænkt, og det hele er i orden, men hvis man spørger om et eller andet, som går en lille smule uden for konceptet, eller det kommer til at lande på et menneske, du får fat i et menneske, som burde kende det koncept, så meget tit går det helt galt. Det er jo ikke mig, og det kunne jeg ikke gøre for. Så koncepterne, de virker meget godt bag skrivebordet, ikke? Men det er ligesom, når man møder mennesker ude i verden, så kan man bare se tit, at de mennesker, som burde bære de koncepter, det gør de faktisk ikke. Ja, tit så bliver det systemet, ikke? Så kigger de ned i et skærm og siger, men mit system, det kan man ikke. Ja. Altså, det er en klassiker. Du kommer hen, og det underviste dine receptionister om, ikke? Ja. Fortæl lidt om det, fordi det der med at komme hen til en skranke, og så er du bare ikke en person. Altså, de første, de gør, de kigger der nærmest ikke ind i øjnene, og de korresponderer ikke med dig som person. Altså, der kommer en ramse, et eller andet, ikke? Jo. Men så bliver det ellers bare computeren, du snakker med. Ja. Og i lang tid, og ikke noget med ligesom lige at sige, jeg er lige ved at undersøge det her, eller det er lidt svært for mig. Så nogle gange, så går der bare lang tid, hvor man bare står, altså, hvad foregår der, ikke? Altså, det er det. Hvordan gav du det videre til receptionister, og hvordan tog de imod det, og hvordan klarede de det? Fordi det er jo også svært. Det er det. Ja. Det er faktisk svært. Jeg har selv prøvet det. Ja. Man skal stå og sådan, okay, man skal lige finde ud af alt det der, ikke? Og hvad er der egentlig sket med det her værelse, og man bliver måske lidt nervøs og hedder om ørerne, at vi kommer til at lave en dobbeltbookning, eller hvordan klarer man det, Joseph? Ja, det er vigtigt, at man har kontakt til gæsten. Ja. Og man ikke bare står bag en skranke, men at man ligesom enten fysisk kommer ud over skranken, eller at man kommer ud metaforisk, eller hvad man kan sige, man ligesom kommer ud over scenekanten, at man kigger folk i øjnene, taler med dem og viser dem, jeg er interesseret i dig, jeg elsker dig, jeg har kærlighed til dig, du betyder noget for mig, og jeg er i gang med at finde en løsning på det her, den her udfordring eller problem, som vi har lige nu. Det tager lige et øjeblik. Jeg kigger lige på computeren, så vender jeg lige tilbage til dig. Ja. Giv mig lige et øjeblik. Ja. Altså sådan nogle ting, hvor du kommer, hvor du ikke bare står og stiger ned i et eller andet, og de ved ikke, hvor du er. Så jeg har tit gået ud til folk, lige snakket med dem først. Jamen sådan lige bag ved receptionen, eller når vi har modtaget folk i restauranten, lige gå forbi den der lille pult talerstol, man står ved. Og så lige gå hen og sige, ej, hvor er det dejligt, I er kommet. Tak skal I have. Og hvilket navn må jeg kigge efter? Ja. Eller, så du gik dem simpelthen i møde? Ja, enten fysisk, hvis man kan, eller sådan lige bøje sig fremover, eller på en eller anden måde lade dem vide, at de ikke bare nummer 5.000 eller i den her måned, eller de er ikke nummer 23 i dag, og jeg er faktisk ligeglad med jer, for I skal bare ekspederes. Ekspedition, det hører til i Brugsen. Ja, eller det gør det så ikke engang, men du ved, hvad jeg mener. Der skal man ekspedere en kunde, når du står med tusindvis af kunder på et hotel. Der skal man ligesom ramme folk i hjerterne på en måde. Og lad dem vide, at her hos os, der er du faktisk i virkeligheden velkommen. Ja. Ikke bare som et koncept, men i virkeligheden, så er vi faktisk glade for, at du kommer. Ja. Fordi hvis du ikke kommer, så har vi ikke noget arbejde, så har vi ikke nogen omsætning, så har vi ikke noget hotel, og så bliver det koldt, når fyret ikke virker. Vi har faktisk... Også fordi vi startede småt, så var vi så taknemmelige for hver eneste gæst, der kom ind ad døren, var en gave til os. Ja. Og det tror jeg lidt, man glemmer på de store. Da jeg arbejdede på Scandic, der kunne vi have 150 eller 200 tjek ud en fredag morgen. Der skulle man altså kæmpe for det, der står 6 mennesker i kø hele tiden. Og virkelig. Og der lærte jeg det faktisk også på en måde, det der med, hver gang der kommer nye op, og så lige kigge på dem, se hvad for en menneske er det, jeg står foran mig. Lige tage bestik af den, af mennesket, og sige... Hej, godmorgen. Hvad kan jeg gøre for dig? Ja. Og ikke bare sådan, next, du ved.
Det oplever man meget, ikke? I overført betydning, kan man sige, ikke? Men det der med, at man bare bliver en. Jeg tror, det er meget vigtigt. Og så også, når der er et problem, at man ligesom enten sætter sig ned med gæsten, eller trækker dem til side. Og nogle gange, så, som vi snakkede om før, så er gæster enten urimelige, eller har misforstået et eller andet, eller tror, de har købt noget andet, end hvad de har købt i virkeligheden. Yeah. Og der bliver man nødt til at holde respekten, og så prøve stille og roligt bare at forklare dem, hvor man kommer fra, og hvad vi har. Man kan vel også lige sætte sig ud, hvis man har tid, sætte dem ind og tage en kop kaffe, mens man lige undersøger noget, ikke? Præcis. Det gjorde vi jo også, ikke? Det har vi tit gjort, ja. Jeg tror, at det er ikke det der med, at hvis man kun konceptualiserer ting, at hver eneste gang vi har det her problem, så skal vi gøre sådan her. Det. Så misser man så meget. Det er simpelthen et problem. Og det var noget af det, som du også lærte os meget. Har nu hold om den enkelte gæst, og sørg for, at den gæst har det godt. Ja. Og så være generøs. Ja. Altså gør det, der skal til for, at gæsten bliver glad. For vi kan ikke leve med at have utilfredse gæster lige meget hvad. Det er nemlig det. Men også bare generøs i, at man kan sagtens tilbyde dem et glas vin eller en kop kaffe, uden at de så skal betale for det. Ja. Eller, altså, give dem lidt mere, end det de forventer. Det er jo nok det, vi også havde. Altså, hvad koster det også i virkeligheden? Det er jo ikke. At give dem et lille glas champagne eller en kop kaffe. Altså, det er klart, at vi skal leve af at sælge kaffe, men altså, vi lever af tilfredse gæster, ikke? Det er det, der går galt i de store koncepter, tror jeg. Så tænker folk ligesom, hvis alle skulle have en kop kaffe, så ville det koste så meget. Ja, så sidder man med et regneark og et eller andet budget, og så er der ikke råd til det. Der er ikke råd til den kærlighed, men det er jo... Der er ikke råd til at lade være. Det er jo det. Nej, det er det. Det er det, vi oplever, ikke? Altså, den kærlighed, den gør, at folk kommer igen. Individuel, baseret omtanke, eller gæstfrihed, og alle de ting, som er jo gode ord, men ikke bare at stille et fad med frugt et sted, som så står og bliver lidt kedeligt, men rent faktisk, hvis man har lyst til at give nogen frugt, så giv dem noget frugt, som virkelig er lækkert. Eller vi gjorde det, vi gav dem 2 flasker vand med, når de tog afsted, hvis de vil have det. Altså, lille pose med æble. Lille pose med forskellige ting om morgenen for de forretningsfolk, som kom, og som vi vidste gerne vil have. Altså, alle de her ting, som man kan gøre på et lille hotel, men som man egentlig også kan gøre på et større hotel, hvis man har fokus på det. Men folk bliver trænet i koncepterne, ikke? De bliver trænet som sådan på en måde en robot, altså løsning, ikke? Altså, sådan skal du reagere på de her ting. Jeg synes tit, man oplever, når man tjekker ind, for eksempel, så får man en anden ramse, så man kan se, skal man vide, hvornår morgenmaden er, og hvor man kan et eller andet fitness, og hvad til det lukker, og hvor toiletterne er. Og man står egentlig bare med et spørgsmål, altså må jeg lige få lov til at spørge om et eller andet, det må man ikke, fordi de skal først have fyret hele deres ramse af, inden man overhovedet kan komme på banen, ikke? Ja. Det er jo ikke gæsten først. Det er faktisk virkelig dræbende. Altså, men det er virkelig dræbende. Og de skal ligesom sige det. Det de skal. Og det kommer vi også ind på altså i nogle af de senere videoer, det her med kontakten til medarbejderne, og det om man faktisk kan formidle det her til folk. Altså at de faktisk kan tage imod, ikke bare en besked, men ligesom det koncept, man har i hjertet som leder, som direktør, og give det videre, og så griber de den bold og arbejder på samme vision, ikke? Jo. Så det glæder jeg mig rigtig meget til, at vi skal ind til og snakke om i nogle af de næste videoer. Nu sidder jeg også med et eksempel omkring sådan nogle af de situationer, som vi også har mødt. Altså, vi rejser jo bor meget på hotel. Og der er mange ting, ikke? Men den tænker jeg lige, at jeg vil gemme til næste video. Så nu skal vi i hvert fald have en lille tår kaffe. Og så skal vi lige snakke lidt om, i al beskedenhed, hvis man kan det, sådan hvilke resultater, som vi opnåede. Og det var jo et eventyr. Det var det. Var det ikke et eventyr, da vi første gang blev nummer 1 på TripAdvisor? Ja, det husker vi tydeligt. Det var det. Og Trivago kæmpede vi også for. Ja. Og der lå vi 1 og 2, men vi opnåede i hvert fald at komme på en enkelt gang, ikke? Jo. Ja, men 4 år TripAdvisor. Ja. Og det er jo vanvittigt i sig selv,
Det er det. Mig var vi også kæmpet for det. Det gør vi. Og alle de her altså hvis nogen skrev til os, og vi skrev tilbage, og var der uheldige situationer, jamen vi kompenserede jo også. Ja. Altså, jeg ved ikke om vi skal tage det denne her, men jeg kan i hvert fald godt huske den gang, hvor vi virkelig havde en urimelig situation, ikke? Altså hvor jeg bare sagde til dig, ved du hvad, det har vi har slet ikke råd til. Nej. Og altså det er slet ikke den slags gæster, vi nærmest har lyst til at se igen. Altså bare refundere alle pengene, ikke? Ja, det er præcis. Og det var så urimeligt, ikke? Men det skal vi nok komme ind på senere. Men det fik vi meget godt ud af. Det gør vi. Det gjorde vi. Og det koster ikke også noget i virkeligheden, i det lange løb, at vise den generøsitet. Men hvad opnåede vi mere? Ja, men altså, vi opnåede at på hotels.com og booking.com, at vi lå utrolig højt. Ja. Det er nogle af de sværeste at komme op på. Og det kender vi også godt selv. Hvis man ligesom hvis man kommer til et 4-stjernet hotel, og man giver 4 stjerner, så er det 7,5. Ja. Det, altså 4 stjerner i deres system, det svarer til 7,5 eller ud af 10, ja. Ud af 10, ikke? Ja. Og vi lå helt konstant over 9 de sidste mange år. Ja. Altså 9,1, 9,2, 9,3. Det gør vi. Både på hotels.com og på booking.com. Og det er altså ikke så nemt at opnå i Danmark. Det er meget svært. Jeg ved godt, i andre lande, vi har rejst i, der var der nogle gange, hvor det var helt op mod 10, ikke? Og det var meget lavere standard. Jamen, så det er jo klart, det er jo efter forholdene, ikke? Det. Så det var faktisk ikke så enkelt bare lige at kravle op over 9 der. Nej, så er det i forhold til prisen igen, ikke? For det blev jo ikke billigt. Nej. For priserne steg jo ret kraftigt, så i de år, hvor vi løb op på 9,23 stykker, der var det jo stadigvæk til meget høje priser. Og tit så har vi sat priserne op med frygt og bæven, fordi vi vidste, det kunne vi egentlig godt. Ja. Vi lå stadigvæk i den billige ende af de gode 4-stjernede hoteller. Mange af vores kollegaer, de tog jo 3, 4, 5, 100 kroner mere for værelserne, end vi gjorde. Ja. Så vi prøvede at holde det lidt nede. Men hvad var prisniveauet sådan? Altså vi havde 4 kategorier værelser, eller? Ja, hvis det kan gøre det. Ja, vi havde måske mere. Vi kæmpede lidt med at holde kategorierne nede. Ja, men vi havde de almindelige dobbeltværelser, ikke? Og så har vi superior-værelser. Ja. Superior Lux. Superior Lux. Og hvad hedder de? Værelser. Superior? Ja, Superior med havudsigt. Ja. Og så suiter. Og så havde vi så nogle. Ja, vi havde luksussuiter, kan vi, og så havde vi så number 1, som vi kaldte den, som var det dronning Alexandrines palæ, som lå ved siden af, som vi havde indrettet til det. Ja. Du havde indrettet. Det var lækkert. Det var sjovt at indrette. Det var så flot. Ja. Det var virkelig flot. Det var et lille hus, og så var der 2 store eller 2 gode soveværelser i, og så en stor stue, og så et lille køkken. Ja, køkkenet var også relativt stort, og så var der også den her fede skærm, vi havde, hvor man så kunne holde businessmøder over, ikke? Jo. Og så en stor terrasse med springvand, og det var lækkert. Det var det virkelig. Yes. Men, det var en perle. Men det der TripAdvisor, det var jo 4 år i træk. Altså det har jeg altid tænkt var usædvanligt. Jeg tror heller ikke, det er nogensinde nærmest er sket, fordi når du vinder første år, så kommer folk med den kæmpe forventning. Vi var også selv meget nervøse. Ja, det var faktisk. Jeg husker efter, vi vandt første år. Hvordan skal vi kunne leve op til det her? Så hvordan går det næste år, ikke? Det er også en ydmyghed at takle det med, kan man sige, ikke? Som vi valgte at være, altså i stedet for bare at hvile på laurbærrene, så tænkte vi, vi bliver jo indhentet, vi bliver jagtet af os selv, af vores egne resultater for 3 måneder siden, de jager os nu. Ja. Så der skal vi skal jo hele tiden løbe hurtigere, end vi selv gjorde, på en måde. Ikke? Det er det. Så vi havde nogen, der hed Luxury Travel Guide, som gav os en award for det bedste Sea View Hotel i Danmark. Og vi havde også en europæisk. Altså, en Europas bedste. Nu kan jeg ikke huske det. Nej. Luxury Travel Awards eller den stil. Det er præcis. Og lige før vi sluttede, så blev vi faktisk nummer 3 i Danmark på Danish Travel Awards, som er lidt en hvad kan man sige, det er jo sådan en meget officiel klub, kan man sige, som er svært at komme ind i. Men det lykkedes vi endda med. Det var faktisk ret stort. Vi endte hele. Altså lige inden vi lukkede, der havde vi det der rotisseur, eller hvad var det var? Shandy Rotisseur. Ja, de havde de en generalforsamling hos os, eller hvad var det, der foregik? De havde sådan et hovedmøde hos os. Jeg kan ikke huske præcis, hvad og hvor de så
begyndte at rose personalet helt vildt, eller et eller andet, og kaldte dem ind. Ja, det er præcis. Kaldte kokken ind, og vores, tjenere, og mig selv, og så videre, og hvor de sådan gennemgik menuen, og virkelig sådan roste det til skyerne. Det var mange dygtige mennesker, også mennesker, som i høje stillinger fra erhvervslivet, men som også er folk, som virkelig gik op i de finere varer, ikke? Mad og vin, i særklasser. Så det var en god, det var en god slutspurt. Ja, det må man sige. Det er nærmest som om, det er helt pinligt, vi sidder og roser os selv så meget. Men det er jo ikke hver dag, at vi gør det, han har sagt, eller taler om det, men det er jo sådan set for, at det skal borge lidt for kvalitet. Altså noget af det, vi siger, og også at det skal give håb til andre om, at det kan faktisk lade sig gøre. Altså at gå helt fra, han har sagt, fra skråt til slot, altså gå helt fra et gammelt faldefærdigt hotel, og så virkelig ville det, og der er ligesom nogle af de her koncepter, der bare virker. Så det er egentlig derfor, vi gør det. Så så kan man jo ligesom spørge, hvordan blev hele konceptet udviklet? Altså, hvordan oplevede du, og hvordan oplevede du ligesom din relation til os? Nu siger jeg det her med potteplanten, men det var jo ikke, fordi jeg var ikke en del af den daglige drift som sådan, og heller ikke dig. Du var ligesom over økonomien og alle, nyanskaffelser og alt sådan noget snakkede vi selvfølgelig om som bestyrelseagtigt, ikke? Jo. Men hvordan oplevede du ligesom, at hele konceptet og visionen blev udviklet i de år? Forstår du spørgsmålet? Ja, det tror jeg godt. Altså, vi havde en... man kan sige, du havde det koncept i dig, og var visionsbæreren af det, og fik det forvidlet til mig, og så kunne jeg så forvidle det videre, og du var også med, sammen med personalet, og mest med lederne og sådan noget. Men det var spændende at arbejde med, og ligesom at få udviklet det her. Hvad er kærlighed til gæsten egentlig? Hvad er excellence? Hvordan kan vi hele tiden blive bedre? Hvordan kan vi gøre det, arbejde videre i den ånd, eller i den vision? Og jeg synes egentlig, det lærte mig noget, hvor vigtigt det er for en leder at have backup. Fordi I havde altid min ryg og bakket mig op i det. Og hvis jeg havde brug for nogle nye maskiner, eller investering i et eller andet, eller en medarbejder mere på et eller andet område, selvom det gik ud over budgetterne, så oplevede jeg altid at have den backup. Og så kunne vi jo boldre os. Jeg tog en sommelieruddannelse. Det er lidt sjovt, når vi snakker om det. Fordi jeg kom jo til jer og sagde, vi har et problem. Vores gæster ved mere end vin, end vi gør. Og så sagde jeg, at vi skal finde en eller anden af vores tjenere, eller en eller anden, som kan tage det studie, og så ligesom læse det som jeg. Og så sad jeg sådan og grinede lidt og kiggede lidt rundt, sådan, det er jo kun dig, der er her, så... Så faldt den tilbage på mig, hvor jeg vil sige, men jeg synes, det var vildt spændende, men så opfordrede I mig til at, jamen, hvorfor går du ikke ind og tager det første, og så kan du lære de andre op. Og det var virkelig genialt. Og jeg synes også, det var spændende, og det vidste jeg ikke engang, jeg gjorde rigtigt før. Så da jeg gik i gang med det, så kunne jeg godt mærke, at det var noget, der virkelig gjorde, at vi så også, på grund af den viden, så fik vi løftet vores restaurantoplevelse op. Du var jo også restaurantchef, indtil at du fik ansat en anden. Og når vi ikke havde en god restaurantchef, det var jo indimellem, at der var en, der sagde op, eller vi mistede dem, ikke? Så tog du selv det, ikke? Jo. Men jeg sidder og tænker lidt på, hvor du altid har moret dig lidt over, jeg har sagt sådan lidt, at når mor ligesom sagde, nu skal vi vaske op. Og så gik vi ud i køkkenet, og så gik jeg i gang med at vaske op med ham, og lige så snart jeg var startet, så goodbye, jeg skal videre, ikke? For jeg skal også støvsuge, og jeg skal også lave mad. Og så da han var dreng, så var nogle gange der, ikke? Så sagde du så, men hvor blev du så af, ligesom, ikke? Men det er jo lige præcis mig, ikke? Jo. Altså at være med på gulvet, og starte op lige meget hvor næsten. Ja. Og så egentlig overlade det, og så smutte videre, ikke? Jo. Og det er jo egentlig bare det, du gør. Faktisk, altså, jeg lærte det. Du er sådan set bare gået ind i det. Ja. På en måde. Også det her med ikke at være bange for netop at gå på gulvet. Ikke være bange for at tage. Ja. Også tjener. Du havde masser af arbejde, men du arbejder også som tjener. Jeg har set jer to i opvasken. Det har du nemlig. Flere gange. Når det brændte på, så gav vi den gas.
i opvasken. Jeg tror, det er så utroligt vigtigt. Altså, det er virkelig en pointe. Det her med ikke at ture og gå ned på gulvet og være der. Det er kæmpe. Jeg har set så mange direktører, som i hotelbranchen og restaurantbranchen, som er der fra 9 til 17 eller 8 til 4. Det er jo først der, det begynder at ske. Ja, der sker ikke en fis på det tidspunkt. Nej. Og så snart der begynder at ske noget om aftenerne og weekenden, så er de der ikke. Nej. Så de ved, de har ikke fingerspidsgefühl. Og der var det, I altid opfordrer mig til, så meget du kan, når du kan, så vær der selv. Mærk, hvad der sker. Mærk gæsterne. Mærk, hvad de har brug for. Få en fornemmelse af, hvordan kører hotellet, hvordan kører den medarbejder, ham skal vi lige have fundet ud af, og så videre. Ikke? Altså, man ved det jo ikke. Man kan ikke gå hjem som direktør klokken 4 eller 5, og så bare have nogle mennesker, som man egentlig ikke, altså som egentlig ikke er afprøvet. Man ved ikke helt, hvordan. Det gør, at de sidder i en ansættelsessamtale og er super søde og har et kæmpe godt CV. Men det handler jo om, hvordan takler de krisesituationer. Ikke ligesom det, man ofte oplever på en restaurant. Det er jo, at jamen altså, man kommer ikke af med det, man har på hjerte, fordi der er ikke nogen hjemme, og de skyder skylden på andre, og de kan ikke finde ud af at sige undskyld. Og vi har jo lige haft en graverende oplevelse, hvor vi havde et af vores firmaer ude og spise, altså herop til jul, ikke, til frokost, og det var vildt. Altså det var et rigtig lækkert sted, og vi har været der mange gange, men det var gået ned ad bakke, støt og roligt, ikke? Med servicen, fordi de netop ikke, altså det er netop en direktør, der ikke er der efter klokken 4, og han ved ikke, hvad der foregår. Så det er så meget ærgerligt sådan noget, ikke? Altså, og det er jo også lidt specielt med den branche, kan man sige, for det er ikke så vigtigt, hvis man har en produktionsfirma, hvor alle går hjem klokken 4, så er det lidt lettere, ikke? Jo. Men altså, hvis man vil være i hotelbranchen og i restaurationsbranchen, og så nogle beslægtede brancher, jamen, et godt råd, vær der. Det er nemlig altså, vær der selv, mærk det. Og så kan man så trække sig tilbage, når man, altså, så er man måske en af dem, som lige kan sætte sig ned og lave nogle andre ting også. Jo, og man kan jo ikke være der hver aften, men det er jo tit, de netop ikke er der, for eksempel en lørdag aften. Det er så skørt. Og det var noget af det, også vi snakkede om. Jamen, det er jo der, det sker, kan man sige, ikke? Altså, hele hotellet er fyldt af mennesker, ikke? Altså, du bliver nødt til at vise signalet til medarbejderne. Du bliver nødt til at vise, hvad der er, der ikke er godt nok. Du bliver nødt til at være der, hvor der sker noget, ikke? Så det er også at vise kærlighed til medarbejderne, og til stedet, og til gæsterne, og til alt. Så der er mange af de gamle dyder her, der kommer i spil. Fordi man kan ligesom sige, gælder det her koncept, kan du bare sætte det over i hvilken som helst branche, eller hvilket som helst hotel, og så bare lave et kursus, og sådan noget. Kan jeg bare gå ud og lave et kursus, og så bare sige, det er sådan her, I gør på alle mulige måder. Det kræver jo nogle mennesker, der så vil ligesom koble sig sammen med den både vision og egentlig elsker den coach eller den leder, eller altså elsker, ikke, det er et stort stærkt ord, men det er jo det, vi bruger i kærlighed, ikke? Men at man faktisk bare tager sådan, yes, det her skal vi bare. Findes der ret mange sådan nogle mennesker efterhånden, eller jeg synes, vi oplever, at serviceniveauet, det drosler gevaldigt ned, altså. Det bliver sværere og sværere at finde. Ja. Og hvad er det? Der er ikke så mange tjener sendt tilbage, hvor folk er meget optaget af sig selv og deres egne problemer. Og, altså den der holdning der med, altså, det var ikke, hvis man spørger en, altså, hvor min, jeg skulle have haft et eller andet her på det her hotel, ikke? Så får man som regel, det var ikke mig. Altså, folk er sig selv så meget selv i klemmer, ikke? Altså folk de står ikke op for deres firma, eller for deres chef, eller deres hold. Nej. De er ligesom enkeltpersoner. De kan også finde på at stå og bagtale deres chef. Ja. Decideret. Altså mange af de ting, som vi aldrig ville tillade, ikke? Så det er jo, men det kommer vi måske også lidt tilbage til, men det har jo noget at gøre med nogle af de gamle dyder, altså flid, interesse, altså integritet, Oprigtighed. Ydmyghed, den sad jeg med før. Det tænker jeg på, det er jo så talt her. Det er jo det at være altså en tjener, altså en minister. Man siger at for eksempel tjenerfaget, det er det hårdeste fag.
Men det er jo nok fordi, at der giver man sig selv hele tiden, ikke? Man skal og du er også en tjener, når du er receptionist. Du er også en tjener, når du er direktør. Altså, ja, fuldstændig. Og hvis man ligesom kan, hvad skal man sige, hvis det kan blive overskriften, så altså hvis man for eksempel trænede mennesker, som havde den indstilling, så eller man træner mennesker, hvis man siger nutid for at være lidt mere håbefuld, jamen så kan det også lade sig gøre. Men det er det der med bare, hvornår får jeg den næste fridag, og hvor hurtigt kan jeg slippe afsted her, og selvom at man så, selvfølgelig skal man gå, når man skal gå, men hvis den anden ikke møder op, altså, så er man jo nødt til det. Har du ikke stået i sådan nogle situationer, hvor nattevagten ikke kom, og sådan noget? Hvad gjorde I så, altså? I kunne ikke bare gå. Hvad gjorde I? Inde på Scandic? Så stod I der bare. Ja. Og så prøvede jeg at få ringet nogle andre op, eller der var nogle afløser. Men det jeg mener, man kan jo ikke altid lige gå på klokkeslæt, hvis der er et eller andet, som ikke fungerer. Så det skal man alligevel eje så meget i hjertet, at man, altså man sådan set også elsker sit sted. Ja, det altså, du har også arbejdet på McDonald's. Ja, det har jeg. Det var du da også glad for, og det var et af dine første sådan rigtige jobs. Ja, jeg arbejdede der 10 måneder, og det var sådan lidt mere end bare sådan et budjob på apotek, som jeg også havde, eller et eller andet. Det var sådan et lidt mere rigtigt job. Du har altid sagt, at det faktisk gjorde meget for dig. Jeg lærte utrolig meget. Ja. Jeg lærte virkelig meget af. Der var der også krævet noget. Krævede man ikke noget af sine folk dengang? Jo, det gør det. Og så, altså vores bukser var syet sammen i lommerne, ikke? Ja. Altså, der var ikke nogen mulighed for, at man kunne stå med hænderne i lommen. Altså, de har tænkt på... Der kan du tale om koncept, servicekoncept, ikke? McDonald's, der er ikke noget, der er tilfældigt. Og de er faktisk, jeg håber, de stadig er, men virkelig dygtige til, og så rent faktisk oplære folk til alt, hvad de gerne vil, og så blive ved med at holde fast i det. Og holde fast i det. Det kan jeg så sige til dig, det kniver lidt for tiden, fordi... Det har jeg så også hørt om. Det har jeg nemlig lige... altså det... lederuddannelsen og alting, man skal kunne alt muligt, og læse alle mulige bøger, og jeg ved ikke hvad. Men de kan ikke med de mennesker, de ansætter opretholde det, som der står på papiret. Det kan simpelthen ikke lade sig gøre. Jeg hørte for nylig om nogen, både nogen, der kom fuldt på arbejde, og som altså netop bare går, når de er færdige, og så står der måske en tilbage. Og sådan. Altså folk er mere egocentrerede, end de var, da du var i McDonald's. Ja. Det tror jeg godt, man kan sige desværre. Det er den narcissistiske tidsalder. Ja, det er det faktisk. Hvor man er meget sådan orienteret om sig selv. Ja. Men jeg tror faktisk, tiden er gået. Altså, jeg har altid ikke taget tid på det, men jeg har sådan en feeling. Det har du. Hvor lang tid tror jeg, det her har varet? 46 minutter. Godt. Hvad tror du? 3 kvarter. 3 kvarter er godt. Jamen, jeg troede, det var lidt mindre, men det kan godt være. Vi ser, og vi glæder os simpelthen meget til at vende tilbage. Og tusind tak, fordi du lyttede med. Vi skal nok komme ind på rigtig mange spændende detaljer, som jeg tror, vi interesserer jer. Så tak, Joseph, fordi du var med. Og vi vender jo frygteligt tilbage. Ja. Så tak for nu. Tak for nu.